Høj <laughs> <That's you. laughs> <Hoi>, dem. Mediehesten. <laughs> øhm. <laughs> Og det var mediehesten. hesten. <sighs> øh. uh, hvad er der mere sker? Jo, på bakken, der er flere, der har spurgt, hvorfor vi ikke uh, i sidste uge nævnte uh, Lukningen af Radio 24-7 og skabelsen af en ny DAP-kanal af et konglomerat bestående af en masse kulturinstitutioner samt nogle lokalradioer. Det var så breaking news, da vi sad nede i Sydafrika og skulle til at ud og, og lave noget for en rullende kamera, at vi ikke fik det med. Jeg tror måske, det var meget godt lige at give det en uges tid at simre i. Ja. Det strider i mange retninger. Det er, jo, det er jo af en eller anden grund ikke helt andet endnu. Der er politikere, der lige, apropos på point, har øjnet muligheden for at sige, at det er også alt for galt, og det skulle vi aldrig have gjort, selvom de sad i regeringen og vedtog det medieforlig, der var skyld i det hele i sin tid. Jeg kan så se, at direktøren for det firma, der skal drive den nye radiokanal, har sagt, det kommer ikke til at gå om, og vi er en realitet, det bliver skide godt. Ja. Og ja, har jeg misset noget? Det tror jeg ikke. Det starter, der, der starter en helt anden radio. Den, den hvor Radio 24 sender i dag, på FM-båndet, der starter Radio 4. Den her dag, du lytter til det her, 1. november. Det er vores gamle rektor, der har den radiokanal. Simpelthen. Der er mange radiokanaler oppe i luften i tiden. Ja, som vores gamle chef på en eller anden måde sidder for enden af. Ustændigt. Det er vores gamle chef, der har den nye. Det er vores gamle rektor, der har den her. Uh, Anne-Marie Dom, uh, endnu en høj, gammel DR-chef. <tryk> høj dem. <Mediehesten>. <tryk> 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 og det var mega hesten. <tryk> øh, hun, <gind> hun ruller sig en jysk radio. Ah, hun, kæmpe og, hest. og det er jo klasse. Altså, giv det et skud. Giv det et lyt. Jeg ved, vores ven Jan Grab har et radioprogram derovre. Det er øhm, ja, Jeg tror, ligesom med alle mulige andre medieudbud, noget bliver sikkert skidet skønt, noget bliver forfærdeligt. Og, og det er en ny radio. Giv det, giv det et lyt, giv det en chance. Øhm, jeg vil sige det samme om den her Radio Loud, når de starter. Noget bliver formentlig fuldstændig forfærdeligt, noget bliver, bliver perfekt. Vi ser, hvad der sker. Vi ønsker dem alle sammen rigtig god fornøjelse. Både dem på vej ind ja. og på vej ud af, ja. af svingdøren. Ja, rigtig god tur. Jeg kan se, at vores uh, altid nævnyttige fagblade har, har ikke holdt sig <laughs> tilbage i forhold til, til hele det her palaver, mens vi har været væk. Og Nej. ligesom med så meget andet, så er noget blevet taget fuldstændig ud af en kontekst og blevet serveret for læseren som et givent faktum. Og det er fordi, at, at du og jeg og alle mulige andre, Øh, er blevet brugt til at illustrere, ja, hvilken type vært, man gerne vil have på forskellige programmer på en kanal, der ikke eksisterer endnu. Ja. Jeg vil mene, at det her var unødvendigt, øh, men det er til syvende en mulig opgave for mange af dem, der har formidlet det her videre. Men bare lige at understrege, at grunden til, at man gør det, det er, at Esben og jeg, som vi har været inde på tidligere i programmet, har været i gang i... Snart 10 år, vi er kurs durk mod 10-års jubilæum sammen. Øh, vi har fyldt meget, vi fylder stadig meget. Derfor er vi en oplagt det er et øh, referencepunkt, illustrator til at vise, hvad det er for en type program og hvilken type vært, man gerne vil have. Det er så blevet til, at mig og en youtuber, der er god til at game, og, og dig, og, og altså fanden og hans pumpestok, ja. skal være værter på, på den her radiokanal. Der vil jeg bare sige, det er bare illustrative billeder. Simpelthen. Det er ikke noget, jeg har bedt om. Ligesom jeg slet heller ikke fucking har bedt om at blive forholdt til, hvad jeg skal have i løn for at være på en radiokanal, der jeg ikke findes, som jeg ikke har nogen kontakt med overhovedet. Jeg er vært på et øh, podcast der hedder Her går det godt, som jeg er umådeligt stolt over, som jeg selv er herre i eget hus over, og som af en eller anden grund bliver brugt til at hjælpe rigtig mange mennesker igennem depressioner, hvilket jeg er glad for, men ikke forstår. Folk, der skal have med deres angst, som kæmper med det. Det forstår jeg endnu mindre. Hvilket jeg slet heller ikke forstår. Der er fuld angst her. Men, men jeg er igen glad for det. Folk, der har hjernerystelse og ikke kan se tv. Ja. Folk, der er på vej til og fra arbejde. Folk, der skal igennem et røvsygt arbejde, der måske på sigt kan føre til et arbejde, man er glad for. Alle mulige mennesker, der bruger det her program fast hver uge. Og som skriver til os og fortæller os, hvor glade de er for det. Så kort sagt, vi skal ingen steder. Vi sidder bare æh, her i kontoret og hygger. Vi sidder og hygger. Vi har ingen chefer. Vi har Asmund og Thomas. Ja. De er knapperne op, chefer. På hver sin måde. Ja. Ikke? Det er fandme med utroligt, at man skal bringe den slags. Dementi. Men jeg synes, det var vigtigt lige at sige, ja. fordi der er unægtelige ja, og folk, op, og det kan man ikke bebrejde dem, der læser ting og tror, at det er sådan, det er. Det vil være svært at tro. Så skriver, hey, hvad skal der, og hvor skal I hen? Vi skal ingen steder. Hey, øh, podcasten vi udkommer. Vi er hjemme nu. Vi skal ikke engang ud og rejse det næste stykke tid. I kan bare længe jer tilbage. Vi har adventskalender på vej. Vi har specials på vej. Vi har tre års jubilæum den 24. Ej, december. Der kommer julespecial. her mand. Der er, er så meget på meget. den tallerken her, at man skulle tro, at det var en tyk dreng til en buffet, der havde øst op.